Det er den 28. februar, sidste dag i februar. Ja, sidste dag i februar. Rune, han vil nu hoppe i vand. Nej, jeg ved ikke, hvad jeg var først. Vand er minus 30 grader, og Rune, han vil udføre en halvanden rute med lidt baglæns skrue, og så vil han lande på broen derovre. Ja. Ja. Kom Rune, så er det fremme med dig! Vi stoler på dig, Rune. Vinder for Rune! Og det blærer sig lige ved at sådan flexe musklerne. Og så vil jeg lige Der kommer folk! Kommer publikum! Hvorfor løber de hernede? Og de låner til køkken, bare roligt. Men kom nu forbi, Rune. Skal jeg tage den? Skal jeg tage nogen? Okay, jeg tager godt. Jeg tager godt. Rune, tør du? Nej. Okay, jeg tager godt, Mads. Nej, jeg hopper, Mads. Okay. Du kan godt, Rune, vi stoler på dig. Woo! Var det koldt? Var det koldt? Ja. Ej, det er faktisk ikke så slemt. Fuck, det er dejligt. Det var koldt. Au. Øjeblik. Er jeg klar? Og Mads løber, og Mads... fuck, han røg langt. Fuck det! Det er koldt! Ja, det er det. Det er det dumme ved at hoppe så langt. Det, Det er dejligt. Fuck, det er koldt. Okay, du kan bare ned den der. ja, jeg tror bare lige, Jeg jeg er nok skal. klar. Nu vil Anders tage springet over af alle spring. Han vil hoppe 10 meter. Rune, der er det, der hedder overdrive. Han var oppe i vandet. Og som jeg alle kunne se, så fejlede Rune sådan set, da han... Jeg skal tøj på. Nej. Ja, er det hende der Isabella, er hun der igen? Jeg håber ikke Isabella er der. Fordi Jeg har ingen anelse om, hvad nogen af dem hedder. Hun er lidt dum. Men vi skal skifte, de skal fandme væk. Har vi, Anders. Ikke være sådan en pose. Og skal jeg hoppe i? Vi kan meget forbi, drenge. Og hvad skal jeg? Drenge skal jeg hoppe i? Ja, forbi. Kameraet blev på, Skrid! Vi leger! Farvel.